bedres af forventninger til at være sammen her i aften omkring temaet Gud og Darwin. Særlig velkomst til, ja selvfølgelig jer, der har kørt rigtig langt for at være med. Det er der faktisk nogle af jer, der har kørt rigtig langt, flere timer for at være med her i aften. Det kan jeg sådan set godt forstå, for jeg har også, I har haft nogle forventninger til at skulle være sammen med Peter Ørstrøm, som vi byder velkommen her på Mindesfaktikken. Peter Ørstrøm er professor ved Institut for Kommunikation Aalborg Universitet, og en del af jer vil kende Peter Ørstrøm fra forskellige opgaver, han har engageret sig i gennem flere årtier. Han har jo blandt andet siddet i Etisk Råd, men der kunne nævnes mange ting, også som har med din forskning og din indsats at gøre i forbindelse med arbejdet på Aalborg Universitet. Jeg kiggede lige sådan, hvordan du selv definerer indkredset og det, du har arbejdet med, og det, du aktuelt er optaget af. Det er noget med tidsbegrebet, filosofisk logik, specielt temporale modal logik og videnskabsteori og videnskabshistorie og persuasiv design, etik, videnskab og logik. Og aktuelle projekter, det er noget med priors logik, projekt tidens gang i tidens løb. Det er igen noget med tidsforståelsen og eksistentielle og konceptuelle grafer og digitalisering og analyse af Kajmons skrifter. Etik i praksis, især IT-etik og persuasivt design, som fylder en del på Institut for Kommunikation. Vi har glædet os rigtig meget til at skulle lytte til dig i aften, Peter, og du er velkommen herop. Vi beder om lov til at og putte den her på dig også, sådan så vi får det med på bånd. Det er den der, så sætter jeg muten frem og så forestiller jeg mig, at du selv skal så vil jeg gå ind og trykke på. Jamen, goddag, og tak for indbydelsen til at komme i aften og sige noget om Hansema, Gud og Darwin. Men lige med det samme, så først vil jeg sige, at jeg er glad for at være i Aarhus, fordi jeg har jo læst i Aarhus, og også været ansat i Aarhus. Det er et dejligt sted at være. Jeg boede i Aarhus på kollegium 5. Det var hyggeligt. Jeg er udpræget B-menneske. Og det passede også til livet på kollegium 5. Og det var sådan, at jeg fandt ud af, at hvis man havde ikke modtaget ringe kl. 8, så kunne man godt være til Alcabar-forelæsning i matematik kl. 8.15. Dengang havde vi fuldskæg og træsko, blandt andet. Så det var galt bare om at springe ud i bukserne nede i træskoene, og så gå ned og høre Alcabar. Så efter sådan en dosis Alcabar, så kunne man så tage morgenmad, eller den der meget, meget vellykkede matematisk kantine. Jeg tror stadig ikke, at jeg er vellykket. Det var den også de tre år, jeg var ansat på tre år på videnskabshistorien. Jeg har en baggrund som videnskabshistoriker, og også en tilknyttet Stenemuseet. Jeg tror, det lukkede der dengang i den videnskabshistoriske museum. Så jeg har rigtig gode følelser og oplevelser flyttet til Aarhus. Så det er dejligt at være her. Det her, jeg skal tale om i aften, som jeg vil bede mig at tale om, det er også et videnskabshistorisk tema, som vi har arbejdet med. Hvis det viser, er det min kollega, Steinar Thorvaldsen, som også er videnskabshistoriker, og mig selv, vi har arbejdet med at kigge i Darwins breve og skrifter. Vi har holdt os på behørig afstand af biologien, så hvis der er nogen, der tror, at de skal høre noget biologi i aften, og komme af den grund, så er det nu, I skal gå og få jeres 50 kroner tilbage, hvis I vil sætte det. Fordi jeg har ikke noget at sige om biologi. Det er andre dele af Darwins skrifter, som er taget frem. Selvfølgelig er der en relation til biologien på den måde, at de begreber, som
Darwin får på plads i sin dialog med andre og i sin overvejelse med sig selv, de selvfølgelig bliver en ramme for det biologiske indhold. Men det er altså ikke det, som er temaet i aften. Faktisk er det, jeg er blevet overrasket over, hvor meget i hans skrifter, som indgår med vægt, uden at have noget biologisk indhold. Det er andre ting, som i meget udstrækning spiller en rolle. Så det er altså videnskabshistoriske timer, vi har for os i aften, en bestemt periode, og en bestemt del, en perspektiv på den periode, som vi skal kigge på. Men vi er også på Menighedsfakultetet, og jeg har en kristen overbevisning, som mange af jer også har, så det tænker vi jo med i det, det er klart. Så temaet er også ikke ligegyldigt, det er også meget vedkommende, hvis vi har den tilgang, naturligvis. Det spiller også ind, naturligvis. I kristne kredse, der er der jo sådan en, nogle gange en demonisering af Darwin. Han er en slem flyver, en af dem, der har ødelagt det hele, og så videre og så videre. En grufuld fyr. Jo mere man læser af hans egne skrifter og hans breve, jo mere bliver det billede jo dementeret, sådan er han ikke. Selvom man ikke bliver enig med Darwin, og det er jo ikke billede, så er det meget, meget let at få sympati for Darwin som Charles Darwin som menneske, for hans ihærdige og ægte ønske om at finde ud af, hvordan tingene hænger sammen. Jeg vil også vende mig mod dem, der mener, at han var sådan en dilettant, det er slet ikke tale om. Han var meget, meget grundigt menneske, som tænkte meget nøje over tingene, var meget var god til at dokumentere de ting, han havde fundet, samlet på data, var en rigtig naturforsker i ordets bedste forstand. Så jeg synes, at de af mine gode trospillere, som demoniserer ham, de skulle skamme sig og respektere et andet synspunkt og et ihærdigt og fint ønske om at finde ud af, hvordan verden er. Så jeg synes altså, det er helt på sin plads, at man har hedret Darwin, Storbritannien, ved at putte ham på tidpunktssæderne. Det synes jeg er helt på sin plads. Han var et stort og dygtigt menneske, og jeg synes også, at det er klart, at man får sympati, det er lidt at få sympati for hans tankegang, og hans liv og de problemer, han var ude i, også selvom man ikke blev enig med ham. Han er jo et meget velhævet menneske. Han er jo ikke begyndt at gøre noget som helst, hvordan kunne han klare sig på de penge, de havde i familien. Så han er jo et velbeskået menneske og har masser af muligheder for at leve et komfortabelt liv. Han blev altså optaget af de her store spørgsmål om tilværelsen, hvordan hænger det sammen. Og vi er jo her i England, i det her meget velordnede samfund, og han har tænkt på naturen som en have, og Gud som havens skaber, og ham som bare skarpen. Det er det billede, han sådan er vokset op med. I begyndelsen ville han jo være præst. Trods han havde forestillet sig, så kunne han jo få et eller andet embede, et eller andet sted ude på landet, og så kunne han jo dyrke sin interesse for naturforskning i siden af. Det var der jo mange, der gjorde. Så sådan var hans første tanker. Og han lever som sagt i den her tid, hvor man ser på naturen som,
som er altså et veloverordnet system, lige så veloverordnet som samfundet burde være, som en ideel billede, man prøver at dyrke af samfundet. Og i den her verden, der arbejder han så efter berømtets natur med livet og alt det, som jeg ikke kommer ind på, arbejder han med sine teorier. Pludselig viser det sig, at Landa er på vej med teori, som den lille ven, han har arbejdet med, så han må skynde sig og gøre det færdigt, og udkommer i 1859 med sin arternes oprindelse, Ordinal Species. Vi har jo lige haft, ikke længe siden, hans 200 års jubilæum, Darwin-året, og det var også i Darwin-året, at man for alvor udkom med det her kæmpe store kildemateriale, som gør det muligt at dykke ned i hans tankeverden for at forstå, hvad der gør sig i ham. Og det er også det, jeg vil gøre. Jeg vil give en del eksempler på, hvad der står i hans breve og i enkelte af hans skrifter. Og så vil jeg også kunne kommentere, at for ham, der er det virkelig vigtigt at sige noget med og ikke Gud eller Darwin. Det han foreslår, det er ikke et alternativ til kristendommen. Han mener faktisk, at man kan have både over her. Og om det er rigtigt, det er så den enkeltes afgørelse, men det er i hvert fald det synspunkt, han gerne vil forsvare. Det kan vi se allerede ved at kigge i Adams oprindelse. Her har jeg den i I.P. Jacobsens meget smukke danske oversættelse, hvor der, altså har det her citat, der er storhed i det syn på livet, at det med dets forskellige kræfter er skaberen oprindeligt, er skaberen oprindeligt er blevet nogle få eller en enkelt form indblæst, og at mens denne vores klode har rullet efter tyngdens bestemte love, have utallige former, højst skønne og højst vidunderligt fra en simpel begyndelse, udviklet sig og udviklet sig. Så altså, der er altså et skønhedsideal, ifølge Darwin, knyttet til den tanke, at det hele skyldes Guds oprindelige indblæsning. Altså, at Gud har startet det hele, Gud har indblæst sin livskraft, eller hvad det nu er, i en enkelt form eller nogle få, og så har det hele kørt efter tyngdens bestemte love, og det har ført til, at utallige former, højst skønne og højst vidunderlige fra en simpel begyndelse, har udviklet sig og udviklet sig i lys. Det vil sige, det er sådan en proces, der er sat i gang. Allerede her, der får vi det billede, som på den gudsforståelse, som han lancerer, nemlig den, at Gud er sådan en igangsætter, har oprindeligt handlet, men har så forladt scenen i høj grad og overladt sit produkt til de processer, der så er sat i gang. Så han har startet et projekt, måske uden rigtig at vide, hvor det fører hen. Men altså, der er altså en Gud alligevel bagved. Så jeg kan foregribe sådan en af konklusionerne, som jeg vil komme tilbage til flere gange, at det er en forestilling om den Gud, der var aktiv, og som stadigvæk er aktiv i kraft af naturlovene, men som i øvrigt har fjernet sig fra vores verden, som ikke decideret griber ind i den nuværende verden på anden måde end det maskineri, der allerede er sat i gang. Så nogle citater, som jeg har i dansk oversættelse, og ellers er der nogle af mine plancher, som på engelsk, det håber jeg godt nok alligevel.
Her er der et citat fra 1870, der er vi altså 11 år efter hans oprindelse, hvor han jo allerede er kommet godt i dialog med folk. Der startede en meget voldsom dialog med forskellige folk allerede i 59 og gennem 60'erne. Og her har vi altså en erkendelse fra Darwins side, hvor han siger, at min psykologi er noget rådigt. Det er noget, han siger, at gælde sig. Det er også typisk og ærligt fra Darwins side at sige sådan noget. Det er noget rod. Og hvad er det, der gør det til noget rod? Det er, at jamen, på den ene side, så kan han jo ikke opfatte verden som resultat af pæn tilfældighed. Det er den ikke, mener han ikke. Der er en planlægning, der er en planlægger bagved. På den anden side set, så kan verden ikke være resultat af godgørende design heller. Det synes han ikke. Så allerede her får vi også en anden dialog, som faktisk fylder ret meget i Darwins skrifter på bane, nemlig koblingen til det ondes problem. Det er overraskende, synes jeg, det har været overraskende for mig, at det problem faktisk er så tydeligt til stede i Darwins skrifter. Man kan ikke tro, at en godgørende Gud, som står bagved som en slags designer, vil have opereret ved hjælp af tilfældigheder. Det er det, der giver ham problemet, det er det, der giver anledning til roligt for ham. Han synes ikke, der er noget, der tyder på, at der er en god Gud i verden, fordi der er jo så meget ondskab. Mange tilfældigheder, vi ser omkring os, giver jo anledning til lidelse og store problemer for mennesker, så hvor er Gud i det? Den virkelighed er det, der kommer bagved her, så problemet, som vi kalder det ondes problem. Det bliver endnu tydeligere i andre tekster. Han er godt klar over, at det med troen, det med Gud, det jo har meget at gøre med den enkeltes overbevisning. Og her skal jeg skynde mig at sige, at hans kone, Emma, er en meget, meget overbevist kristen, og lægger meget vægt på hendes tro, og bliver jo en aktiv del af vægtsbevægelserne i Sydengland. Så Darwin vidste om nogen, hvad det kan betyde for et menneske at have en personlig overbevisning, en personlig tro på Gud. Det han så spekulerer over her, det her citat, det er jo, hvad kan vi bruge, hvilken beviskraft knytter sig til sådan en indre overbevisning? Og det er han i tvivl om, som der står her. Jeg kan ikke beslutte mig til i høj grad en indre overbevisning, om at det må være en skaber eller en første årsag, er et virkelig troværdigt bevis. Altså, det kan man bruge det til. På den anden side set, vil han heller ikke afvise det, det hænger sikkert sammen med, at det er jo det, han har set hos Emma. Så høj grad, det tror jeg. Darwin var omgivet af en række folk, som i hans teori så et vigtigt redskab for at få ateisme og markedsført. Det var ikke Darwin selv, men andre omkring ham, som gerne ville det. Huxley og andre var optaget af, at jamen, nu har vi for alvor nogle argumenter, som kan gøre ateismen salonfældig. Og nogle af dem blev meget, meget hårde i deres kritik af det kristne synspunkt, og det vendte Darwin sig imod. Det har vi masser af eksempler på, han brød sig ikke om det. Det kan man forklare på mange måder. Der er også nogen, der har sagt, at det skulle så ikke ind. Emma og hans kærlighed til Emma, som er meget stor, at han kan selvfølgelig ikke gøre hende ked af det på nogen måde. Men i hvert fald så er der flere og flere udsagn, hvor han peger på, at,
at der er ikke nogen grund til at have de der bitre udfald. Han ville ikke have den krig der. Han gjorde alt, hvad han kunne for at nedtone den. Han synes, at man skulle tale fornuftigt med hinanden. Og ydermere, så er det vigtigt at sige, at han kunne aldrig se sig selv som ateist. Meget berømt citat her, hvor han siger, selv under mine største udsving har jeg aldrig været ateist i den forstand, at jeg er en vigtig Guds eksistens. Det er et meget berømt citat, og det er også meget sent, som jeg føler. Der kigger han tilbage og ser på de her store udsving. Han var jo meget engageret troende som ung, og havde nogle enorme troskriser undervejs. Og vi når altså alligevel, konkluderer alligevel som 70-årig, at selv når jeg kigger tilbage og ser på mine troskriser, så har jeg selv end ikke i de dybeste kriser været der, hvor jeg vil se mig selv som ateist. Jeg har altid været villig til at erklære Gud som eksisterende. Her er det så vigtigt at sige, at den Gud, som Darwin tror på, det er jo også en Gud, der er på afstand. Det er en Gud, som selv har distanceret sig fra verden, fra den verden, han har skabt. Så det er ikke et gudsbillede, som jeg selv ville kunne forene mig med, han tegner, men alligevel, han tror på den her fjerne Gud, som i sin tid stod bag ved det hele, og som så har. Så stadigvæk er der i stedet, det er langt ude, men som ikke blander sig decideret. Og derfor lægger han jo også vægt på, at det kan godt lade sig gøre, at være troende, tro på Gud, og også tilslutte sig evolutionslæren. Den teori, han fremlægger, den er efter hans egen mening ikke tænkt som et noget, der udelukker troen på Gud. Det er hans pointe, han kalder dårlighed, absurd, og hvis man skulle hjælpe det sådan. Her er vi altså i 79, og det er jo også den periode, hvor han sådan bliver meget reflekterende om den slags spørgsmål her. Og han tager sig ordet agnostisk til sig i en periode. Han er ikke ateist, men han er så meget i tvivl trods alt, så han vil sige, at jeg hørte også dem, der må konkludere, at spørgsmålet om findes Gud, det i bund og grund skal besvares, men jeg ved ikke. Altså, det er nok det længste ude, så det er nok længst ude, som man, jeg tror, man kan finde i hans skrifter. Men aldrig nogensinde ateisme. Men en undsigelse af traditionel kristendom, det er der. Det kan I også se i det næste citat, hvor han siger, jeg beklager, tror jeg mener, han skriver til en person, som har stor sympati for, og er ked af at skubbe udgården. Han skriver, jeg beklager, at jeg er nødt til at fortælle dig, at jeg ikke tror på Bibelen som guddommelig åbenbaring, og derfor heller ikke på Jesus Kristus som Guds søn. Og her har han jo lagt meget stor afstand fra det, som han vokset op med og skruet på. Men altså, i hele perioden, der er det vigtigt for ham, at understrege, at der skal ikke være denne her krig. Krigen mellem troende og ateister, den skal ikke have ammunition fra hans teorier. Der er en lille brevveksling mellem kredsen omkring Karl Marx og
og Darwin. Og der er ingen tvivl om, at de ville virkelig gerne, have Darwin til at støtte et dansistisk projekt. Det ville have været vigtigt for den kreds. Eveling her er, så vidt jeg husker, han hører til den kreds her, og der er også et familieforhold til en af de store artister her. Men altså, det lykkedes ikke for at få Darwin over på det hold. Jeg tror, at man får forstå Darwin, skal forstå hans meget, meget nære forhold, meget kærlige forhold til kone Emma. Der var få ting, der betød så meget for Charles, som hans kærlighed til Emma. Det var overordentligt, som jeg synes. Og som jeg nævnte før, så var Emma jo et meget, meget skrone menneske, som blandede sig i vækkelsebevægelserne, som man havde syget en eller anden tidspunkt. Ude i Down, som jo ikke er langt fra London, og ikke langt fra Gatwick Lufthavn, så hun kommer og besøger huset stadigvæk. Det er et malerisk sted, hvor jeg har svært ikke været inde i huset, men området er fantastisk, og jeg har set billeder derfra. De havde et dejligt liv sammen, men de fik også en frygtelig sorg, som er der ingen tvivl om, at den sorg taget af deres datter, Annie, sammen med andre dødsfald, er blevet Charles far, kom til at og farve Charles Darwins opfald så meget. Annie Darwin blev syg, og de brugte masser af penge, det var velhævende, så det var ikke det store problem, masser af penge på at hidkalde de bedste læger for at hjælpe på helbreds via Annie, som Charles satte så stor pris på. Og så dør hun 10 år gammel. Det var frygteligt, det er frygteligt slag, og Darwin ved næsten ikke, hvordan han skal komme videre herfra. Og kan ikke, det bliver medvirkende til, at han ikke kan tro på, jo, han afviser ikke, at Gud findes, men Gud er langt væk. Det bestyrker ham nærmest i den her tanke, at Gud, som nok er der, han er altså forladt denne verden og blander sig ikke, han hjælper ikke folk i denne verden, han interesserer sig ikke for denne verden, han er sat den i gang, og det er så det. Jeg synes, det er let at tolke det, han skriver om de ting på den måde. Jeg ved godt, der findes diskussioner om de tolkninger, men jeg synes, at det er meget, der tyder på, at det er netop det, der sker. Emma, Darwin, hun reagerer nærmest modsat. Det er meget interessant. Hun reagerer med, at da hun bliver grebet af den samme sorg, det sagde hun alle, at konstatere, at hvis ikke hun har haft sin tro, så har hun ikke vidst, at hun skulle opklare det her. Så det bliver helt troen for hende bliver trøsten til alligevel at komme gennem den her frygtelige sorg. Det er ikke sådan, at hun finder mening i noget. Det gør hun ikke. Det er ikke nogen ting, der tyder på, men hun finder altså trøst i troen ved at henvende sig til Gud i den her sorg. Så der er slet ikke nogen tvivl om, at
at tabet af en dame, en dames død, spillede stor rolle for det verdensbillede, som har vi lige præcis i de her år, som bliver et, ikke en afvisning af Guds eksistens, men en afvisning af mere Guds eksistens. Det bliver en Gud på afstand. Det er 51, og det er så i 59, at den der arbejdens oplevelse udkommer. Så udkommer Arthurs oprindelse 59, og Darwin ville vældig gerne høre, hvordan nogle af de videnskabsfolk, han satte allermest pris på, forholdt sig til det. Der var i særlig grad, var der Herschel. Herschel, som var en af de videnskabsfolk, som Charles Darwin satte allerhøjest. Han regnede ham for indbegrebet af god videnskab, og derfor sender han ham en eksemplar af arternes oprindelse, og håber så, at han får en kommentar og en tilbagemelding på ham. Der sker ikke noget. Jo, Herschel skriver andre steder, og Darwin opdager det. Det er lidt ked af det. Og så svarer Darwin sådan her. Da jeg så det, så blev det jo en fantastisk brev i virkelighed. Fordi her opstræder ordet intelligent design. Altså, der er jo nogle dage nogen, der mener, at intelligent design er sådan noget, vi lige har fundet på til udtrykket. Det er man har fundet på i 1990'erne. Det er altså ikke rigtigt. Det er et udtryk, som findes i debatten lige efter Arthurs opfattelse. Det findes også tidligere, det skal jeg komme tilbage til. Så i hvert fald det, der siger så, at ordet intelligent design ikke har noget at gøre med videnskaben, men de må jo så også mene, at det ikke har noget at gøre med videnskabshistorien. Jeg skulle tro. Og det er så ikke rigtigt. Tydeligvis ikke intelligent design. Den her forståelse spiller en afgørende rolle. Her beskrives det så. The point you raise on intelligent design has perplexed me beyond measure. Vi har lige, Stanis Aarhus og jeg, publiceret en artikel i 2013, hvor vi taler om det her perplexende paradox, som Darwin oplever i intelligent design. Så nævner han også, at det har han diskuteret med professor Asa Gray, og ham kommer jeg til. Asa Gray er jo hans Darwins vigtigste eksponent og fortaler i USA. I høj grad den, der indfører og markedsfører Darwinisme i USA, professor Asa Gray, som også bliver med professor i biologi. Og han har korresponderet meget med ham om det her emne. Så altså Gray er altså eksponent for intelligent design. Der er ingen tvivl om, at det i Darwins verden præsenteres som et legitimt videnskabeligt standpunkt, som altså forsvarer sig af en af hans nærmeste venner, nemlig altså Gray, som ovenikøbet er den, der markedsfører hans teori i USA. Når man kigger efter, hvad intelligent design dækker over, så er det meget interessant, at det er faktisk meget tæt på det, som nogle af de moderne folk i intelligent design siger. Jeg ved ikke, om de har læst det her ting overhovedet. Det, der så er, bliver pointen hos Darwin, det er, at han, når han skal forholde sig til intelligent design, deler begrebet op i to. Man siger, at der findes et begreb om intelligent design på overordnet niveau, nemlig
design af naturlovene og de overordnede strukturer i universet, og det tilslutter Darwin sig. Så han, er tilhænger af intelligent design i den forstand. Han afviser det, altså Quays forstand. Altså Quay mener nemlig, at Gud er ikke fjern, han er mere. Og han er mere i de mindste detaljer. Det er så det, som, som altså Quay forsvarer sig intelligent design. Så det er intelligent design i detaljen. Så man kan sige, der er jo en går ind for intelligent design i det overordnede billede, men ikke detaljen. Altså man ikke går ind for det, også i detaljen. Så der er de der to niveauer. Hvis jeg kan nævne en lidt morsom ting, så kan jeg sige, at vi sendte den her artikel, som vi har skrevet, og som nu findes i videnskabshistorisk tidsskrift, sendte vi først til History of Biology, hvor vi fik den tilbage, at det her var en artikel, der var nogenlunde velskrevet, og så var faktisk noget velskrevet, og den havde en fejl osv. Men der var det problem, at hvis det blev bekendt, at Darwin i en vis forstand kunne sige sig at være tilhænger af intelligent design, så hvis man ikke af f.eks. folk fra Discovery Institute kunne gøre det, og derfor så skriver den anonyme referee, at den fraråde, at det stod bare op i at offentliggøre artiklen. Det gjorde jeg selv ikke, så vi sendte den til et andet tidsskrift, som så offentliggjorde det. Så det er jo fint. Egentlig så kunne vi godt tænke os sådan en stribe af den slags, men det er meget interessant, at man kan tænke sådan. Jeg tror nok ikke, det er farligt at få at vide, at Darwin altså deler begrebet intelligent design op på to niveauer, og kan gå ind for det på den overordnede forstand, men ikke i en i den mere designerede forstand. Det tror jeg ikke, det behøver at være så bare så mange af det. I artiklen, der har vi så også kigget på, om der skulle være tidligere anvendelser af begrebet intelligent design. Det er nemlig hos William Puel. Nu må jeg her i dag prøve at finde ud af, hvordan han udtales. Men Puel er vi nogenlunde enige om. Det kan man finde ud af på internettet. Puel. Puel, som jo var en af de store videnskabstænkere, han lancerede begrebet allerede i 33. Og Darwin har kendt det, og mange andre har kendt det, så det er spillet en rolle for dem. Det findes ganske ofte i Hughes bog. Det er jo en bog, der handler om de store linjer, om fysikken og om astronomien. Så det er altså intelligent design i ikke biologi, men i den der astronomiske og de store planer, som oversættes. Og der findes også på skuren en diskussion af, i hvilken grad der kan være evidens for intelligent design, og det mener han, at der kan være. Han kobler også intelligent design til tanken om noget godgørende. Intelligent design skal være godgørende. Det vil jeg også huske. Ja, det har det. Så han udgiver også en artikel i 47 i Scientific American, der handler om intelligent design. Og vi træffer den derude, og vi diskuterer. Så der er slet ikke nogen grund til, i hvert fald videnskabshistorisk, at nægte intelligent design på plads i den
en skæbne diskussion, det er meddelt som muligt. Det synes jeg ikke. Det er ikke rigtigt at vægte det. Man kan selvfølgelig diskutere om, at det rent betyder det samme nu, som det gjorde dengang. Det er selvfølgelig en simpelthen. Tilbage til Hørsel. Hvad var det, Hørsel havde skrevet i mellemtiden der? Hvad var det, David reagerede på? Jamen, han havde reageret på, at Hørsel skriver, at han altså ikke kan tilslutte sig den her idé om, at alting foregår sådan arbitreret og tilfældigt. Hørsel? Ja, han er britte, men han har også været i Sydafrika. Er nogen, der bedre kan sige det end mig? Men der er, han er britte, jo. Ja. Han er en sjov ting, han refererer til Ulyborgsrejsen. Det er en ting, jeg ikke har fået gjort færdig. Jeg skal have kigget i Ulyborgsrejse, men jeg kunne meget hurtigt kigget og fundet ud af, at der findes det der Laputan-metoden, som beskrives som sådan en meget, meget fantasifuld måde at skrive bøger på, som en slags maskineri, så selv de mest ignorant person, at a reasonable charge, and with little probably labor, might write books. Så det er sådan et eller andet maskineri, som med håndsving og sådan noget, som gør, at uden design kan skabe noget meningspuls. Det er selvfølgelig Hørsels måde at kritisere det maskineri, som han synes daglig og sætter op. Det er sådan en tilfældighedsmaskine, som opfatter Hørsel det, som i og hvilket, der kommer alt det smukke, som vi ser omkring os. Og det afviser han. Og det er David helt klart meget ked af, fordi Hørsel havde så stor en stjerne hos ham. Ja, her så er et brev. Det er de meget interessante breve mellem Darwin og Isaac Gray, og de har rigtig meget kontakt. Og Isaac Gray er meget betydelig for Darwin. Det er simpelthen ham, der gør, som sagt, at darwinismen bliver spredt og markedsført så effektivt i USA, som den bliver. Og det der siges i det her brev, fra Darwin til altså Gray, det er, at for Darwin er vigtigt at skelne mellem designed laws og undesigned results. Der findes et design i Darwin i det store, i den store plan. Naturlovene, de overordnede strukturer, men ikke på detaljplanen. De resultaterne er ikke det samme. Det store problem for ham, det opfatter han som paradoks. Det er hans paradoks. Hvordan kan lovene og det overordnede plan være designet, uden at resultaterne, altså det der kommer ud af lovene og det overordnede design, er designet. Hvordan kan man have et design på det øverste niveau, men ikke på resultatniveauet. Men det er jo det, han prøver at forsvare. Og han giver nogle eksempler. Han giver et eksempel på, om en mand, det er sådan, at vi har et eksempel med en mand, der bliver dræbt af lynet, bare et flash of lightning. Så hvordan skal vi anskue sådan en frygtelig ting? Mennesker, der bliver ramt af lyden og dør. Skal vi mene, at det er udtryk for design? Nej, der må være ting i verden, der ikke er design. Hvis det var designet, så ville det være strid med tanken mod Gud.
så det er virkelig det her undhedsproblem, som han bruger som som baggrund her. Man kan sige, at det, som Darwin går efter, det er, at Gud ikke skal hænges op på at være ond. Det er en vældig tolkning. Der er nogen, der har tolket det sådan. Altså, Darwin vil ikke, at Gud skal præsentere sin ond. Og når vi ser på, hvordan det er i verden, og hvis Gud så er ansvarlig, hvis Gud er almægtig, så må han jo være ansvarlig for det hele, for han bliver det hele, og så er han ikke almægtig. Og det må han også være ansvarlig for alt. Det er undervisende nærværende. Så løsningen på ham, det bliver så, at afvise tanken om nærværende Gud. Et andet eksempel, det er han, og det er næsten nu, de har været der lidt, hvor han siger, if you believe so, do you believe that when a swallow snaps up a gnat, that God designed that particular swallow, that particular swallow should snap up that particular gnat at that particular instance. Det tror jeg så bredt. Det fremgår, at altså base opfattelse, det er, at Gud blander sig i den næste detalje. Altså Gray er meget, meget troende kalvinist, og mener, at Gud blander sig i hver eneste lille detalje. Så han vil givetvis have brugt sådan et evangelisk udtryk, som ingen spor falder til jorden, og heller ikke den nats. Uden at der var herre med i det. Så der er ingen tvivl om, at Gray ville have set det sådan, at selvfølgelig er Gud med i selv den allermindste ting. Det betyder ikke, at Gud har bestemt det. Jeg tror, det ligger i Asabase, verdensbillede, at der findes tilfældigheder, og der findes variationer. Gud har forudset dem alle sammen og taget højde for dem på forhånd. Han ved, hvad der selvfølgeligvis vil ske, og har forholdt sig til det, forholdt sig til, om han vil stoppe det eller ej. Og den her lille nat har altså gået op til, at Gud spiste svælen og vandet har gået op til at dø. Men Gud er ikke ansvarlig efter Asbæs opfattelse, men alligevel en, der har forudset det hele, at det kan gå sådan og være med i nærværende. Ser det hele. Så her har vi så, der er igen sådan en understregning af, hvad det er. Der er en tro på, jamen han tror, at Gud har styr på de overordnede generelle love, men at der ikke er design over den enkelte begivenhed, eller den enkelte begivenhed, som fører til død, til individets liv, eller til den seks død, som er her. Så hvis vi skal zoome op, så er det temmelig klart, synes jeg, at Darwin er optaget af de her store debatter, som vi kender fra filosofien og fra religionsfilosofien, især jo teologien. Det er jo dels debatten om forholdet mellem Guds nådeviden og menneskets frihed på den ene side, og dels debatten om forholdet mellem to andre doktriner, nemlig Guds almagt og Guds alkohol. De der to konflikter, de er klassiske. Og dem har Darwin orienteret sig efter i skrifter i overraskende grad. Så det er slet ikke biologi alle sammen, der er et helt begrebsapparat af alle mulige andre ting, som spiller ind. Darwin er tydeligvis meget bedrøvet over
den vold, det ondskab, der findes med Suren. Der er ingen tvivl om, at han føler med byttedyret overfor rovdyret. Jeg synes, at der foregår en masse lidelse i menneskets verden, men også i naturen, som han så slet ikke kan forbinde med Gud, og derfor må Gud være.